to tilbage. Det er allerede med 0 år, en med 4 år, men mindre med 0 år, så siger Frank Højbjerg, vinder vi snart til tempoet for Happy. Han har haft placeringer i alle afdelinger af Cup 2011 samt i 2012. Han blev samlet nummer 3 i Cup-finalen i 2011, og der var flere afdelinger i 2012. Happy er selv at han siger, at bilen er ved lange og siger på forfølgelig et startslæg i øjeblikket, og at 4 biler er sat op. 4 biler er ved lange, og derfor så skal Pony Happy her sælges. Som sagt, så siger fejlfrit i år efter en rigtig god runde. Nu der fører den her anden afdeling af Maria Bartskov med i starten og foran en Rose Gassmann. Aline Gade ligger 3'er, Pernille Christiansen ligger 4'er, 5'er og Benedikte Rietusen 6'er. Anne-Christine Rietusen 7'er med i König. 8'er. Her går den lige fra Maria Lillenes kilometer. Hviler det er ikke så langt ned til fingrene, som jeg siger. Nu kommer der lige på 2. 9,30 i 100, 8 af dem det bliver dobbelt 0, og det bliver også noget går af det. 4 fra en går af det. Samlet med spidsen i det første går foran de næste skarpe, der er på til i bunke. Så er det med en Rose Gassmann, der gør det i Gade Pedersen, og 5 år i Christiansen. Så er der 5 dagens konkurrence forløb. Tilbage. Så er det her 77,2 sekunder. Hun er ikke specielt hurtigt, men hun er sikkert fejlfri og sikkert dobbelt 0. Og sikker på at være med i toppen, når vi starter finalen i morgen. Hun er 10 fejlfri. Hun er også